Hej, jeg håber, man kan se det. Vi er taget til Susåen i dag, inde i næste by, og en lørdag. Det er dejligt vejr. Perfekt vejr faktisk til en fisketur. Jeg bruger polstang i dag på 8 meter, og noget foder. Vi har noget dejligt foder, der lugter af karamel. Og så har vi en fisketæller. Vi tæller fisk og tid, hvor lang tid at jeg skal styre på, hvor mange fisk jeg har i mit kipnet hernede. Herover har vi røde maddiker og hvide maddiker. Jeg bruger også dem her, når jeg har sat maddikerne på krog, så sker jeg med spray. Så sprayer jeg lige på maddikerne, så de dufter af skorpeks og jordbær, vanilje, ja, you name it. Men lad os se, om vi kan få nogle fisk i land. Jeg bruger polstangen her på 8 meter, og der bruger vi et 3 grams flåde i dag. Så har vi vægten 3 gram her. Så låser vi den med nogle små blylodder her. Og forfang på cirka 15 cm. Og 3 maddiker på. Og så går vi hen og sprayer med skorpeks. Her gør vi sådan her. Sådan. Og så har jeg fodret derude. Lad os se, hvordan det går. Her. Sidste weekend, der er det i påsken sidste weekend, der var rigtig mange fisk. Der kom jeg op på 40 remter. Men i dag ser det lidt sløvt ud faktisk med remterne. Så vi må lige se på det. Om det bliver til noget i dag. Eller om de er trukket op. Man skal sådan set lige i Susåen, der skal man lige være der, når remterne trækker op. For at kunne hive flest fisk ind. Men ja, vi må lige se på det, om de er herude. Jeg prøver at fiske ude i, jo det er faktisk i midten af åen. Lige over bunden, hvor at, jeg har fodret. Så håber jeg lidt, at jeg kan lokke dem til. Men der er lidt strøm i øjeblikket, så ja, lad os nu se. Det kunne ellers være fedt, lige at der kommer et par stykker på. Man kan sige, at det går nok, at der ikke er så mange fisk i dag. Jeg fik jo 40 remter sidste gang, så det var perfekt jo. Ikke? Nu begynder solen også at skinne lidt. Jeg var klokken 7 i morges, og jeg begyndte at pakke ud, ikke? Ja, og nu er klokken 8:30, så det går nok, hvis der ikke er så mange fisk i dag. Hvis der er bare et par stykker, så er jeg glad. Så har jeg fået en dag ud af det, og hyggedag og sådan noget, ikke? Så det er hyggeligt nok. Meget. Så har jeg taget radioen med, så kan jeg høre lidt musik også. Og så skal der nok komme nogle mennesker og kigge lidt og sådan noget, så det er hyggeligt nok, egentlig. Ja. Jeg har også, jeg købte jo nogle nye flåder nede i Tyskland, nogle 3 grams. Det er dem, jeg har lavet her de sidste par dage, så jeg har lavet dem med kroger og liner og sådan noget. Det kan jo være, ja, det er bare lige for at prøve det af. Til om der eventuelt skulle være. Så nu må vi prøve at se. Indtil videre står lidt sløjt til i forhold til sidst. Nej, der var bund på der. Nå, der sad jeg fast i bunden. Det var ikke så godt. Godt, at den ikke skulle så dybt. Var lige lidt mindre her.
Sådan. Så sætter jeg madikerne på. Det gør jeg ved, at jeg der hvor der er sådan to små pletter, dem sætter jeg den i. Så sætter vi 1, 2, 3 på her. Så tager vi noget Scorpex. Lige sprøjter lidt med. Og så lad os prøve at se her. Så er jeg fast over det hele, og det er fint. Det ligner det. Jeg er ikke helt gode venner med det hele tiden. Men ja. Men lad os prøve at se, om der ikke skulle være en remte. Det kunne være meget fedt. Ja, indtil videre så står det lidt sløvt til. Det kan være, at de er trukket videre i systemet. Men så kommer jeg ud og kommer ud og bade nogle madikker, så det er fint. Ja, der er der bid en gang med, synes jeg. Ikke? Nu håber jeg faktisk, at videoen er blevet god, ellers så kan vi jo tage den om. Jeg må lige prøve at kigge på den en gang nu her, når lige om lidt kan jeg jo tage telefonen og så lige kigge på, om det blev fint videoen. Ser det sløjt ud. Ser det sløjt ud med de remter i dag. Nej, det er ikke meget gang i det i dag, hva'? Det kan være, at det skal have noget mere at spise. Nej. Nå. Jeg vil lige prøve at have et par gange mere. Se om det virker. Lige have en fisk for kameraets skyld, ikke? Er ikke det, vi gør?